Lars, er du også altid helt vildt stresset og føler, at tiden bare flyver fra dig? Ja, jeg tænker egentlig, det er de essentielle problemer, vi har. Vi skal videre til næste anmeldelse. Her kommer Risk of Rain. Okay, spilentusiast. Hør godt efter. Denne information kan redde dit liv. Du vælger en ud af flere soldater, klar til at tage kampen op mod aliens. For at komme videre mod dit mål, så bliver du nødt til at gøre brug af en enkelt portal, som ligger spredt rundt i de fremmede miljøer. Forvent ekstra modstand, når portalen aktiveres. Og jeg skulle også huske at fortælle dig, at sværhedsgraden skalerer i forhold til, hvor lang tid du bruger på planeten. Held og lykke, soldat. Du får brug for det. Risk of Rain gav mig ikke det bedste førstehåndsindtryk. Den umiddelbare underholdningsværdi er der skam, men jeg følte mig ikke klar til al den udfordring, som spillet smed efter mig. Dette action-platformerspil er svært og brutalt, men giv det tid, så skal du nok få en chance for at se, hvad for et spil det egentlig er. Du begiver dig ud på den fjendtlige planet med kun 4 abilities, som hver især falder ind i deres egen kategori. Alle karakterer har f.eks. deres egen undvigemanøvre og deres eget stun attack. Men bare rolig, dette er ikke Diablo 3, hvor du konstant føler, at du mangler flere abilities. Risk of Rain giver dig alle de værktøjer, du har brug for. Det er bare op til dig at udnytte dem bedst muligt. Og så kan jeg også lige tilføje, at jeg tvivler stærkt på, at udviklerne senere hen laver en konsolport, som ender med at være et bedre produkt, end det, som vi først betalte for på PC. Da man kun starter ud med én karakter at vælge mellem, så kan man hurtigt føle, at man sidder fast i spillet, hvis denne Commando ikke helt passer med ens spillestil. Forskelligheden i karaktererne er rigtig god, men dette punkt kan meget vel være the breaking point for mange spillere. Balancen mellem udforskningen og ens ønsker om at komme videre, før spillet bliver for svært, er rigtig god, og det er her, hvor man rigtig kan begynde at mestre spillet. Hvis man udforsker et hvert hjørne af alle spillets levels, så kan man nemt ramme en hård mur af dødsensfarlige monstre, men på den anden side, hvad er pointen med at skynde sig igennem spillet, hvis man dør med det samme, fordi man har misset så mange power-ups og items? Oddsen er imod dig, og selvom spillet under overfladen er meget fair, så er det denne håbløse illusion, der motiverer dig og giver dig energien til at prøve igen og igen. Jeg er ikke glad for at rose spil for at gøre en afhængig. Afhængighed burde aldrig være en positiv reaktion, og heldigvis sørger Risk of Rain for at velkomme en tilbage igen med stramt spildesign og meget engagerende momenter. Jeg har ikke spillet meget co-op, men ud fra hvad jeg har spillet, så er det en lige så tilfredsstillende oplevelse, som hvis man spiller alene. De tekniske problemer skal alligevel nævnes. Spillets engine kan simpelthen ikke klare så mange fjender på skærmen, og det bliver et stort problem, hvis man går op i, at ens spil kører flydende. Vi må håbe, at udviklerne kan finde en løsning en dag. Selv med sine ujævne øjeblikke, så er jeg blevet utrolig glad for Risk of Rain. Det er et så godt stykke håndværk, som kan spilles på mange forskellige måder. Risk of Rain er ikke for alle, men det er uden tvivl et spil, som alle burde prøve.